Jeg hedder Nikolaj og sidder som Head of Projects her ved LP Kolding og har den daglige drift for vores team af ingeniører og projektledere herinde, teknisk designer. Jamen, vi laver jo rustfri tanke- og procesudstyr til mange forskellige brancher. Jamen, det at bruge tech-huset til den her opgave har været lidt en strategisk beslutning, men også selvfølgelig et nødvendigt onde. Og hiver vi Rasmus ind udefra, jamen så får vi et ekstra skud energi til den her opgave og kunne få den løst med en, der er meget fokuseret på opgaven og ikke har blevet grebet af andre dagligdags ting. Jamen det Rasmus han sidder og laver herinde nu, han sidder og har arbejdet meget intensivt på, det er jo egentlig en halv stor ordre i vores butik, men på cirka 26 tanke sammenlagt, kan nogle forskellige ting, forskellige konfigurationer, forskellige størrelser. Men det er tanke, der skal bruges til en nyopstartet fabrik, hvor kunden her er et komplet nyt produktionsapparat, de er ved at stille op. For så har det givet god mening for os at få en teknisk designer ind, der har noget branchekendskab og kan hurtigt komme ind i rollen og hjælpe med at lave 3D-modellering og 2D-tegninger. Men jeg ved jo, at vi tidligere har brugt tech-huset, og det gik egentlig meget hurtigt. Jeg tog telefonen og ringte til Ida, og ikke lang tid efter, så sad Rasmus herude. Så der var jeg tror ikke, vi havde en anden en uge, 14 dage, fra vi ringede til vi havde ham på pinden. Så det blev ret hurtigt afklaret, at det var et godt match. Og det er jo nemt og bekvemt i forhold til, at du ikke skal til at ansætte og hyre og rekruttere og samtale og hvad ved jeg. Og hvis ikke det virker, så ringer vi og brokker os. Men i det her tilfælde har vi ramt ret godt ind på hinanden.